Velkommen. God aften. Det er ikke sådan en rigtig aften, men klokken er i hvert fald 5. Mine æg, de skal ikke være kul sort. Jeg vil lave aftensmad. Men klokken er 5. Jeg har lige lavet en video på engelsk, hvor jeg laver mad. Men jeg tænkte på, at jeg bare laver mad nu, så jeg kommer i seng. Men de er som ved at være lidt brune æg. Jeg tænkte på lige at vente dem om. Og lige give dem en minut eller to på den anden side. Så risen er kun kogt et lille kvarters tid, men det er sådan en tykbundet gryde der. Nå, de var ikke helt sort bagpå, men det var fint nok. Det skal de jo heller ikke være der. Og der var 7 æg tilbage, som udløber på, ja, det ved jeg ikke, den anden eller fjerde, jeg kan ikke huske, hvad datoen var. Fordi de æg udløber samtidig med, næsten samtidig med noget ost, jeg har her. Nej, ikke, du udløber den fjerde. Men på mandag, det er jo den første. Og så er der 3 æg tilbage, så vil jeg lave de sidste 3 æg på mandag. Og så onsdag. Nej, fordi det er ost her, du udløber, og så dagen efter. Så jeg kunne ikke få det til at passe. Og det udløber den 6. 2 dage efter her. Jeg har lavet sådan en madplan. Det er fordi, når jeg kun skal lave varm mad hver den 3. dag, så når mit mad altså blive for gammelt meget af det. Hvis jeg ikke lige planlægger, hvilken rækkefølge. Nej, det er så lørdag her, ikke i dag. Kan vi strege den ud her. Mandag æg, og så onsdag, og fredag, onsdag ost, ris og ost, fredag ris og ost, fredag det er så den fjerde eller sådan noget, og det er fordi jeg så skal tabe mig, jeg kan altså ikke spise varm mad hver dag, stor portion varm mad, det skal jeg kun have hver den 3. dag. Ja, det er fredag den 4. Der er udløbet de der æg der. Men jeg synes det bedste spiller, så spiser de æg først. Fordi jeg kan bedst lide, når mit æg i hvert fald nok er frisk. Så vil jeg hellere spise det der ost, som er næsten ved også ved at udløbe. En æg. Jeg vil hellere spise lidt gammel ost end en gammel æg. Men vi skal så se bare have hældt de der ris op på tallerkenen her. Jeg kunne godt lige har det der tripod til kamera her. Jeg kunne godt lige sætte det på der. Fordi så kommer kameraet så vælter kameraet ikke som nu her. Yes, jeg bliver lige nødt til at ordne det der lige glemte kamera her. Jeg skal fatte det der lille tripod her. Jeg ved godt, den filmer op i loftet eller sådan noget. Skal jeg skrue det på her? Det skal jeg selvfølgelig gøre før jeg starter videoen. Men jeg holder, når det tripod er på. Jeg holder ikke så godt på den. Sådan her, fordi så vælter kameraet ikke. Og så kommer det lige en centimeter lidt højere op også. Så hvis jeg sidder og filmer inde på en café og sådan noget, skal jeg derpå. Jeg har sådan en hvidvinkellens. Der er sådan en lens og hvidvinkel. Yes, jeg har så lavet sådan en lille smule mere ekstra ris. Men det er altså for meget ris, jeg har lavet igen her. Så, men det er jo hvad jeg spiser på 14 dage. Det er jo lige hvad jeg spiser nu. Ej, hvis jeg spiser sådan en kæmpe portion her, en gang om dagen, jamen så bliver jeg nok ikke tabt mig. Nej, jeg tænkte på at gøre det, fordi jeg har 4 æg her.
Men vi skal lige have noget salt og peber indvuld på det her. Og basilikum er alt muligt forskelligt. Og peber smager ikke noget det der, please. Og lad os putte ketchup på os. Og på risen, det er jo iskoldt, det ketchup her. Jeg har også tomatsovs, også godt. Men lad os tage en ting ad gangen her. Den der lutter hurtigt på den der tomatketchup. Så skal den spises færdig. Nej, jeg har alle de der med tomatsovs. De der glas, jeg har også flåede tomater og sådan noget, men jeg kan ikke spise det hele på en gang, ja. Jeg spiser 4 æg i dag, og så er der 3 æg tilbage. Jeg spiser dem på mandag. Så jeg kan også rykke det hele, men nu lader jeg bare holde til min madplan. Mandag, det er for... Min første portion kommer, så det er jo fint nok. Og så tirsdag spiser jeg så ikke. Men nu har jeg lige fået penge, og det kan godt være, at jeg køber et eller andet lille. Jeg køber et pizzastykke eller et eller andet, fordi jeg har lige fået penge. Så det skal jeg også have lov til at gøre. Skal vi lige have noget vand den her gang, flimmer jeg. Der er også syltede agurker og sådan noget. Jeg skal lige skylle den her, fordi der har været cola i. Hvis man gider ikke vand oven på mit mad, der til, den spilder altid lidt. God idé også. Man kan drikke, inden man spiser, kan man lige drikke. Man kan drikke et glas vand også. Lige få fyldt noget ned i mave. Der er nogle syltede agurker der. Lad os bruge dem også. Bruger det hele. Der er vist 4 tilbage, så vi tager halvdelen nu og gemmer 2 til på mandag. Gemme dem til mandag. Der er lige en lidt større, en lille bitte en her. Det kan vi lige spise på mandag, hvor bedrene der er så til løbestegn. Nu jeg vil lige gå ind med det her. Jeg vil ind med det alene uden alt det der, så jeg kun har den i hånden, så jeg ikke taber maden her. Yes, nu så går 3 gange. Det var mit vand, og så skal jeg have mit bestik. Nej, jeg føler mig lidt træt, men det er også fordi min krop har også tabt sig. Så min krop er ved at fortære sig selv. Min krop spiser af mine fedtdepoter. Ikke lige nu i dag, når jeg spiser så meget der. Det er altså ikke noget, man taber sig på det her. Så, vi skal nok bare lade for meget ris. Det er nok nærmest 2 portioner, det her. Det er godt være til 2 voksne, det her. Det er meget mad. Men det er som sagt, det er hvad man spiser på 14 dage om måned. Så man kan sagtens spise 2 franske hotdog og noget andet en dag. Og så spiser man bare ikke så meget den næste uge.
jeg bare sidde og spise det her. Så vil jeg hoppe i seng. Og jeg dropper de der morgenvideo om et par dage der. Kunne gøre det på tirsdag den 1. marts, hvor jeg vågner op og så regninger betalt, kunne droppe de morgenvideo derfra. Det er også meget rart for mig bare at stå op og uden jeg skal tænke på at lave video og uploade sådan. Jeg er sådan lidt træt i dag, og jeg har ikke noget specielt at skulle sige i dag. Så jeg bare sidder og spiser det her.